Halløj folkens, og velkommen til min nye serie, som I nok kan se af Clash of Clans, og det er bare vildt federen. I hvert fald, jeg vil lave sådan et mål til top, eller til det der Champions League. Jeg havde helt glemt det. Sådan man er top 1. Jamen, i goal. Men i hvert fald, som I kan se, så er der godt nok sort kanter, men det er faktisk lidt umuligt sådan at få det væk. Og ja, lige nu der bruger jeg Archer, kun fordi det er ikke nødvendigt. Altså snart du kommer op i Krystal 2, så tror jeg, så skal du i gang med Hawk. Så det har jeg selvfølgelig gjort parat til. Hvor kan jeg lige se det her? Det kan man her. Så lige ready. Det er level 3, og det er fint nu. Og så har jeg også healing spells. Og ja, så lad os prøve at se, om vi kan starte den her mission. Jeg vil ikke kalde det for quest, det vil nok være totalt meget efterligning af Clash of Clans. Jeg skal bare kalde den mission til Champions League. Sådan noget. Så jeg lader starte med at finde en, vi kan angribe. Okay, så jeg så vil med. Du kan få 34 trofæer farm, og du kan jo godt nok sætte derinde. Der er meget, hvis du så dropper en healing spell, og så Barbarian King, og det. Hvis vi så starter med at få Archer Queen, hvor han må da have en Barbarian King. Han derovre. Jeg venter nok hurtigst om der. Det er langsomt. Jeg må også lige sige, hvis det er for højt lyd. Det kan godt være, det er det, så får vi det bare lige skruet ned til næste gang. Det er sådan lige sådan en testvideo. Ja, det kan vi godt sige det. Jeg sparer for sat nu. Okay, jeg tænker, vi skal starte med at sætte nogle her, som kan få egentlig okay højt. Sådan der. I må virkelig undskylde det for højt, men sådan er det altid. Jeg skal bare lade det. Okay, så er der også opmærksomhed, så skal vi sætte mig der. Til mig healingsspil. Jeg går virkelig meget med healingsspil siden det, fordi at ellers så kan du ikke få det her overstået. Jeg skulle måske lidt op i en åbning her. Ej, det var fandme spil. Det er så typisk mig. Okay, vi sætter bare lidt random steder. Jeg har stadig Archer Queen herinde, der kører totalt godt. Katten. Jeg tror, vi skal bruge lightning spells til næste omgang. Ja, så kan den komme efter mig. Nej, så der. Okay, vi har et mindste vundet den her. Og vi får også et blue, det mindste. Ja. Jeg tror ikke, der er så meget at gøre igen. Vi kan ikke komme til over. Det var virkelig det bedste angreb, eller. Vi fik da. Jeg har faktisk en wizard. Okay, lad os få træne troops. Ja, og imens så skal jeg faktisk også lige færdig ud af, jeg skal træne det. Løgningspost er 5 dyrt, det her. Jeg ved ikke, hvad der er sådan lige at sige lige. Jeg tænker, vores klan den hedder, den kan man sgu bare reklamere for at være en rigtig stor idiot. Team Awesome, og vi er 46 members inden. Total fedt, og ja, I er sgu velkommen til at join, hvis I vil tjekke mig ud. Og mig så ud. Jeg tænker, skulle man lige gå ind og kigge på ham også lige eller? Det mener jeg faktisk, at jeg lige skal huske at sige. I hvert fald, jeg tænker, mens vi venter, jeg gider næsten. Jo, det var lang tid, der kan sagtens gå lang tid. Okay, vi ses sådan cirka om 30 minutter. Godt så, i sidste video, der fandt jeg så ud af, at, eller sidste video, what the fuck. Sidste attack, som kan nok at sige det.
der fandt jeg ud af, at musikken og sound effects, det var faktisk ikke så højt. Totalt meget misforståelse. Og for at sige det liv, så var det jo lige første gang, jeg skulle lige op frisken. Derfor er jeg sådan lidt, bare lige sådan, hvis jeg nu lægger mærke til det. Men nu kan jeg forhåbentlig huske alle tingene. Jeg har fået ligningsboss, så skal jeg måske ikke lige bevæge med musen, men jeg måske skulle bevæge iPad'en. Og jeg tænker, hvad er det går til sidst? Altså det her bliver sidste attack. Jeg tror ikke, jeg tager mere første gang her. Det er slet ikke fordi, at klokken bliver mange. Jeg kunne faktisk godt tage den, fordi motoren er derude. Det er fandme heldigt, dem jeg finder, synes jeg. Heldige. Sådan nogle. Der har han. Jeg har altid gerne vil prøve at gå efter dem der. Ja. Det er fedt. Okay, så vi skal bare have... Tag mig og spamme med troops. Måske ikke så meget, fordi motoren er der. Er der ikke gang lidt? Jeg tænker, vi skal ind her. Altså, nu kan jeg ikke vise noget. Vi skal ind her til tårnhånden her, og så har vi den. Og igen, der står jeg og peger, så jeg ikke se det. Jeg skal lige vende mig lidt til det. Jeg skal også ikke første gang, jeg er slet ikke forberedt noget. Forberedt, vi skulle angribe. Det er også det eneste. Men det der, hvis jeg siger Clash of Clans, så har han jo lavet den der video om, hvordan man optager det. Og den har jeg så brugt, men jeg bruger ikke Mac, jeg bruger helt normalt Windows computer. Og det har jeg så fundet ud af, at det kan man godt. Det koster stadigvæk penge, men det skulle hele være, hvis du gerne vil optage Clash of Clans. COC, som jeg kalder det. Kok, som Mads. Og Alfa Klassen kalder så det er sådan lidt. Hvis vi ikke snart for den der. Okay, sådan der. Ja, det er så typisk, så der er en giant bomb. Jeg tror ikke lige helt, vi når at få... jeg ved ikke sgu da. Jo, vi når sgu få down. Det satser vi på, det gør vi også. Det er ikke rigtigt. Og vi lige skulle lade den stå. Jo. Nej, for helvede. Jeg vil gerne have dem til at gå efter Dark. Ikke siger for det skal snart bruges. Goodbye. Jeg tror sgu bare, vi siger, at det var sygt for det her. Ja. Det gik da godt. Det gik da rigtig godt. Ja, det gør det da. Okay. Lad os lige hurtigt komme her. Okay, vi nåede Krystal League 3 og næste mission. Jeg ved jo ikke lige, hvor meget der sker i nat, om hvor meget jeg får. Det finder vi så ud af tomorrow. Jeg skal først lige kigge her. Jeg vil gerne på den her top 200. Altså jeg vil jo gerne i Champions League. Jeg forventer også, at jeg har okay det. Jeg ved ikke. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tænker også, at der kommer nogle upgrades på vejen. Hvis vi nu tager ham her, så kan vi se, hvor meget han synes, man skal have. Okay, only level 9 town hall. Level 2. Altså, så har jeg så gænget Wizard Tower level 6, men det har jeg altså også næsten. Og han så gænget opgraderet sådan troops med, det skulle jeg måske også lige få gjort. Arts Tower level 9, Arts Tower level 9 også. Okay. Vi siger, at det skal være vores mål. Hvis man så hans wall, så er det også dårligere end min, synes jeg. Okay, lad os starte med min Heighten Tesla. Der er kun én level 2, dem skal jeg også opgradere. Men det er sådan, går efter lige nu, det er faktisk at opgradere mine walls. Sådan der. Så har jeg Expo level 2. Dem har jeg faktisk lige fået opgraderet. Så vildt fedt. Jeg har en Furnator, det er også lige blevet opgraderet. Og så har jeg Spot level. That's right. Og så har jeg sådan cirka det. Ja, jeg har ikke den der til at besøge det. Jeg kan gerne opgradere min gold mine, for det synes jeg er tid. That the time I need to upgrade. Bitch. Okay, vi ses i næste episode. Bye bye. Den gider ikke stoppe. Det er så typisk. Stop! Seriøst? Sådan. Ses.